Marston? Hvad? Hej med jer. Velkommen tilbage til noget mere Red Dead. Der foregår nogle grimme ting lige nu, tror jeg. Et klassisk spørgsmål til alle jer, der kender kanalen, men jeg vil gerne have, at I svarer alligevel nede i kommentarerne. Skriv om I vil ananas på pizza? Ja eller nej? Jeg kommer til at stille det her spørgsmål i hver serie, jeg laver på kanalen, har jeg besluttet mig for. Nej. Så han prøver at lave et eller andet med. Min navn er stadig Thomas Frosten. nej. Det var ikke så smart lavet der. Jeg prøver at svare. Det hele brænder nu. Tager han hende med tilbage? Ja, han gør. Han virker altså som en... Ja, de er kriminelle, men ham her, chefen virker... Bossen her, han virker som en good guy på et eller andet plan. Ja, så tænkte jeg nok. Og vi har en ekstra hest jo til hende. It's okay. We're bad men. We ain't them. We're bad men, but we ain't them. Get on. You're safe until you figure out what you want to do. Det er velskrevet. What's your name, man? Det kunne jeg godt lide. De er opmærksomme på, at de ikke er good guys, dem her mand. Adler. Sadie Adler. Mrs. He was my husband. Så er vi ligesom i gang. Jeg skulle nok have taget det her med i den seneste episode, fordi jeg har en følelse af, at der står Red Dead Redemption 2 om lidt. Gjorde du det i starten? Det gjorde det måske. Gjorde det? Nå, men i hvert fald nu er vi i gang. Det her. Hvad er det, den hedder? Ikke Furious... I har sikkert allerede skrevet det i første episode, hvad den der western film hed. Jeg er nødt til at slå det op. Undskyld. Dutch is back. How'd you get on? Micah found a homestead, but he weren't the first. Cole O'Driscoll and his scum, they beat us to it. We found some of them there, but there is more about, apparently. Scouting the train. Thank you. That's the last thing we need right now, Dutch. Well, it is what it is. But we found some supplies, some blankets, a little bit of food. And this poor soul, Mrs. Adler, Miss Tilly, Miss Karen, would you warm her up? Give her a drink or something? Oh, det er sjovt. Gruppe, det her. It's gonna be okay. You're safe now. They turned her into a widow. Animals. I need some rest. Ja, så de er kriminelle, men de er kriminelle på en anden måde, ikke? You're over here. Miss O'Shea, I'll show you the way. Hateful Eight. Hateful Eight. Put you in a room over here. Så skal lige slå Quentin Tarantino op. Mr. Bell, you're with the fellas over there. What? How come Arthur gets a room and I get a bunk bed next to Bill Williamson? Jeg har en følelse af, at han bliver en bad guy, ham der. Han er i hvert fald noget andet, men... Ja. Men det er ikke sikkert, det er sort-hvidt. Det er også lidt det. Hold op. Jeg har virkelig nogle meget stærke filmiske vibes af det her spil. Det er virkelig fint. Jeg sidder forresten og spiller der på release-dagen. Enter. Pursued by a memory. Weather ain't let up. He's strong and he's smart. Strong at least. Hello, Arthur. Abigail. Arthur, how you doing? Just fine, Abigail. And you? I need you to. I'm sorry to ask, but it's little John. He's got himself caught into a scrape again. He ain't been seen in two days. Your John will be fine. I mean, he may be as dumb as rocks and as dull as rusted iron, but that ain't changing because he got caught in some snowstorm. Please go take a look. Javier? Yes. Javier, will you ride out with Arthur to take a look for John? Børn alt muligt. Kvinder og børn. Two best fit men we've got. Now? She's... We're all... Yeah, we're pretty worried about him. I know.
the situation were reversed, he'd look for me. Der er et eller andet over deres tale, som er meget virkelig, synes jeg. Det her, det bliver sådan nogle meget analyseepisoder. Jeg skal lige selv... Ikke analyseepisoder. Velkommen til en analyse af Reddit. Nej, det er ikke sådan noget. Det er mere, jeg tror også altid, når jeg ser en film, så kan jeg godt lige forklare over for mig selv, hvorfor jeg godt kan lide den. Sådan sæt ord på. Jeg har lige set den serie, der hedder Haunting of Hill House på Netflix. Den kan jeg totalt anbefale. Men det er også en, der er rigtig interessant at gennemgå, hvorfor den fungerer. Den fungerer mega godt. Måske ikke hele serien. Der er et par små ting. Men det er stadig en virkelig, virkelig god serie. Den kan jeg så meget anbefale. Wow. Jeg sidder og spiller det. Det er du så dagen efter, vil jeg sige. Jeg vil gætte på. Jeg håber, jeg kan overrette dem her i dag. Fordi min kæreste har fødselsdag i dag. Det her, det bliver sådan en længere sådan fortælling, de første afsnit her. Ja, som jeg sagde i sidste episode, så er det min kærestes fødselsdag i dag. Det var det også i går, da I så et andet afsnit, kan man så sige. Ej, vi skulle overhovedet ikke ride derop. Ej, hvor sjovt, det ville Red Dead 1 have gjort. Eller Red Dead 2. Red Dead Redemption, lad os bare kalde det som. Okay, ja, det er min kærestes fødselsdag i dag. Og Red Dead Redemption 2 er lige udkommet i dag. Hitchhors, nej, det skal jeg så ikke. Og så, fordi vi har spist morgenmad sammen og sådan nogle ting, men så har hun været sådan, jo, men hun ved godt, det her spil er noget, jeg går op i, så hun var sådan, og så er der et par timer, hun er sammen med sin veninde, inden ved siden af, og så optager, wow, det er vand, nå, og så optager jeg lige 2 timers tid her. Også bare for at prøve det her, så jeg ikke går og tænker over det her. Hvad er der med den her båd? Suddenly they were everywhere. Altså, politiet? No, Pinkertons. It was crazy. Stamina. Der, okay. Okay, så stamina er et lille lyn dernede. På hesten. Og hvordan var det, jeg kiggede i min taske? Det var ikke sådan der. Sådan her? Sådan der. Det er mere, jeg mangler lidt health, tror jeg. Jeg har de her classic oats. Wow. Bad way. Dutch er deres chef, ikke? Han dræbte hende i a bad way. Hvad? Han er jo ikke helt god. Altså, de er jo sammen. Hold op. Er det meget dynamisk landskab, det her? Cinematic camera. Følg efter ham her. Wow. Hvad? Min DualShock gik ud. Hvorfor gjorde den det? Jeg har masser af batteri. Okay, ja. Men det var cinematic camera. Hvorfor gik min DualShock ud? Okay, kom så. Og så kan jeg holde den her inde, og så er det cinematic camera. Hold X while viewing cinematic camera, så jeg follow roads. Okay. Så sådan her, og så hold X. Kører han? Hallo? Okay, så nu følger han udebart den anden. Jeg skal bare holde X inde. Og så sidder vi og sender film sammen igen. Wow. Og det kommer til at gøre det lidt mere interessant at se de her rideture. Det gør også nemmere for mig at bare sidde og tale, når jeg faktisk, fordi der vil være en del transport. Sådan er det i hvert fald med GTA 5 også. Og det er også det, jeg frygter lidt med den her serie. Det er også derfor, jeg har sagt, at det ikke sikkert. Normalt, når jeg gennemfører eller spiller de her spil. Så siger jeg, at jeg gennemfører hele singleplayer-delen. Her. Der ved jeg simpelthen ikke, om jeg får tid, men jeg vil prøve så vidt muligt at gøre det. Wow! Wow! Er det så fra mit højre nu? Så ikke sidder det med det kamera. Okay, vi er ude igen. Ja, i GTA 5, der er virkelig meget sådan, kører fra et sted til et andet, hvis ikke man tager en taxa, hvilket også er sådan fjollet.
Så det bliver nok del her. Jeg har også skrevet emner ned, jeg vil tale om, så hvis der er noget, I vil have, jeg vil tale om, så skal I endelig sige til. Og hvor trækker vi en pistol? Sådan der. Okay. Okay, horse L1. Horse weapons, huh? Sagde han ikke, at der var en shotgun? L2? Hvad for noget? Nå. Huh? Nå, her. Aha. Men jeg kan ikke vælge andre. Okay, det er bare sådan her. Det tror jeg nok, jeg gør. Horse weapon, horse cargo. Men ja, okay, så lige nu kan jeg kun have et våben ad gangen. Det skal nok komme til at ændre sig. Og jeg har kikkerter, og jeg har mit bind for munden, som åbenbart kan gøre, at hvis man gør det, før man gør noget kriminelt, så bliver man ikke efterlyst på helt samme måde i hvert fald. Eller noget. Jeg har prøvet at følge med i det her. Altså, det er de sparsomme detaljer, som Rockstar har kørt ud. Hvordan løber jeg? Det kan jeg måske ikke som sådan i det her sne. Det er nok det. Javier, der kan jeg tale med ham. Sure. Hvor over her? Hvordan kommer vi rundt her, mand? Det virker som et dårligt... Wow, jeg vil i virkeligheden ville aldrig turde gå ned her, mand. Jeg ville tro, jeg ville glide ud. Glide her, og så bare... Fuff, ud over kanten her. Men det er de også cowboys. De er mere hårdfaste mænd. Eller hårdfast... Er det... Det ved jeg ikke, om det er et udtryk. Hårdfast. Det er også lige meget. Men ja, skriv, hvis der er et eller andet, I vil have, stamina is displayed on the left corner. Out of body, please, when you run, jump. Hvordan løber jeg så? Vil den sige, hvordan? Det gør han bare sig selv. Jo, så hvis der er noget, vi har, jeg skal tale om, whatever, min skoletid, hvordan det er at være tyk, for det har jeg også været, skriv ned i kommentarerne, og så, det bliver sådan en rigtig talesager, tror jeg. Hvordan dukker jeg mig ned? L3. Der er mange knapper. Jeg kommer til at kejle rundt i det her. Fordi det er en controller, det er noget andet end en PC, sådan, der... Og det er bare noget tid. Har jeg Spider-Man, var det sidste, jeg spillede? Okay. Det ved man kan glide ud her. Og jeg har meget dårlig stamina lige nu. Er det på grund af... kulden måske? You can access your satchel. Okay. Jeg skal holde den ind, eller skal jeg ikke? Eat a provision with stamina core. Det der med cores er lidt funky. Canned peaches. Så de viser her. Okay, den her giver meget... Nå, det er hestestamina. Nå, hvis jeg giver hesten dem her... jeg skulle ikke spise dem selv. Aha, den her giver mere hjerte. Okay, så jeg skal spise nogle peaches. Your stamina core is no longer empty. Continue eating drink to maintain your core. Okay. Men hvad er ringen omkring? Nå, jeg vil sikkert ikke kunne kravle, så. Nu kan jeg også bevæge mig lidt. Jeg skal nok finde ud af det. Det bliver sådan en løbende ting, det her. Det ser virkelig koldt ud. Kom nu, løb bare lidt. Jeg kan ikke finde ud af, hvordan jeg løber. Jeg kan finde ud af, jeg tror, spillet holder mig tilbage ret mange af de her gange. For ikke at bevæge mig frit endnu, nemlig. Ej, det bliver sådan... Det bliver bare sådan en lang hyggeserie, det her. Udover spillet, som nok ikke bliver så hyggeligt. Men bare vanvittigt flot. Prøv lige at lægge mærke til også, hvor meget altså, vi har været i snelandskab. Men det er meget dynamisk. Det er sådan Uncharted flot. Fordi de spil var ikke bare sådan... Der var aldrig bare en overflade. Hvor? Hvor? Er du faldet ned? Jeg kan høre ham, jeg kunne ikke lige se ham. Wow. Marston? Hvad? Det er John Marston, eller hvad? Det er det. Det har vi spiller i Red Dead Redemption. Good to see you, Arthur Morgan. Det er det samme stemme også. Ej, hvor fint. Nå, det er den unge version af John Marston, ikke den hedder? You don't look so good. I don't feel too good neither. Fedt. Ja, det er en prequel, det her. Fint, vi lige hævler den kaffe ned. Nej, ikke endnu. undskyld. Det vil jeg ikke uddybe. Det jeg lige sagde. Og den er cinematic camera. Jeg kan ikke styre ham. Kan jeg? Jo, lidt. Okay, fair nok.
right man for this. Jeg kan ikke gå ud af cinematic lige nu. You all right? I don't think so. Come on. Hopefully this will lead us out. Oh. Oh, nu er jeg ude af kontrol. Look up there. Oh. Vi fortsætter næste episode. Forresten, de her episoder bliver lidt kortere end normalt, jeg laver på kanalen. Simpelthen fordi jeg skal nå at optage. Jeg har en tidsplan, okay? Og jeg vil gerne spytte noget ud til jer hver dag. Så det bliver lige et kvarters episoder i starten her, og så kan det være, at vi udvider til markant længere episoder senere, men det finder jeg ud af. Endelig kommer feedback ned i kommentarerne. Tak fordi I gider kigge med. Det starter virkelig godt, det her. Det starter sådan seriøst godt. Det starter som en film, jeg har lyst til at se til enden. Og det er altid et virkelig, virkelig godt tegn. Så tak fordi I gider kigge med. Jeg synes, det er mega fedt. Vi ses alle sammen, og have det rigtig, rigtig godt. Og det mener jeg virkelig. Ej.